tak fordi jeg måtte komme på besøg, Signe. Og, det er vi glade for. Og Emil. Emil er meget glad for at se mig, selvom vi aldrig har set hinanden før. Ja. Men han er en sød hund. Jeg har lavet et bed uden for haven. Må man det? Må man da gerne. Der er ikke nogen, der har sagt noget. Det er vildt. Nu er der jo altså 60 familier, der har kastet sig ud i projektet Danmarks Vildeste Haver. Det er fantastisk. Og det er jo faktisk rigtig, rigtig mange mennesker, som skal til at gøre noget, måske nyt i deres haver. Måske har de allerede en vild have, og vil gerne vise den frem. Men der er helt sikkert nogle af dem, som kaster sig ud i et helt nyt projekt. Ja. Og måske har lidt svært ved, hvor man ligesom skal starte, og hvad der definerer en vild have. Og, altså, det er jo også en konkurrence. De vil jo gerne vinde. Ikke? Så hvordan vinder man Danmarks Vildeste Haver? Jeg tror, at man kan. Jeg tror ikke, man skal tænke, at det skal være den flotteste have overhovedet. Det forestiller jeg mig ikke. Nej. Jeg tror, det er noget med en måde at tænke på. Og der, når jeg er ude og holde foredrag om haven, så taler jeg rigtig meget om kompost. Det her med at forstå den der cirkelbevægelse inden fra køkkenet og rundt om i haven, at der ikke er noget, der skal smides ud. Mm. Altså, jeg gik ikke ned over, at genbrugspladserne var lukket, fordi jeg har jo ikke noget affald. Nej. Alt bliver jo genanvendt, og det er det her med at forstå jordens cyklus, at du hele tiden tilfører noget for at få noget. Ja. Altså, at der hele tiden skal noget tilbage til dit bed hvert forår, for noget hestemøg, noget hønsemøg, noget kompost. Og kompost er jo nemt, det er jo kaffe, det er kaffegrums, tegrums, æggeskaller, alt det der organiske affald inden for køkkenet. Så det at give det råd, gør jo ikke, at deltagerne vil få den smukkeste have lige med det samme. Men hvis de kunne få lært børn om den cirkulære økonomi, der er der, og det er vi, at der ikke er noget, der hedder affald, andet end plastikposer, som planterne har været pakket ind i, eller plastikbøtterne, men at alt sådan lidt går igen. Altså, så det er jo noget med, at vi får en anden tankegang omkring også den her kampagne med at få gjort haverne mere vilde, med at det ikke er det der med, ryd op, start en dieselbil, kør på genbrugspladsen, smid ud, kør tilbage, ryd op, lav lige linjer, brug noget motoriserede plæneklipper til, hælde noget benzin på, vi skal ordne, fikse, men sige, hey, gå med naturen, se hvad der sker, lad os prøve at være her alle sammen, lad fuglene være her, lad insekterne være her. Det er et Eldorado for regnorme herovre. Jamen, bor der mange forskellige dyr derinde. Der bor mange forskellige dyr, der bor pindsvin, der bor fugle, der er fuglereder. Det her, det er sådan et sted, der burde være i enhver have. Et rodested. Ja. Et sted med kvas og bunker. Og, altså, hvis vi begynder at hive op i det her, så vil der være alle mulige forskellige dyr, der bare har en fest derinde. Og det har de lidt lov til lige her. Altså, og det er jo, det vil jeg sige, det er sådan noget, jeg vil vægte. Altså, at man har fået det ind under huden, frem for at man igen skal fremvise sådan noget, nu skal vi have Kolonihaveforeningens medalje for den fineste have, ikke? Nå, som flidspræmien. Flidspræmien, ikke? Det er jo netop det tankesæt, man går imod og siger, at vi arbejder med naturen. Men hvis man så skal gøre noget, som er ret nemt, eller hvad skal man sige? Vi skal have noget konkret. Vi skal have noget konkret. Jamen, så er det at lade ting blive. Altså, at ikke at skære alting ned. Den der vækst, der er nogle planter, der gror enormt langsomt, buksbom for eksempel. Og så kommer der en mand, og det skal man altid passe på med. Mænd med maskiner, du kan se, hvor glad du er for din robot. Jeg bruger en håndklipper. Ja, men mænd med maskiner, det er det farligste, der kan ske for en have. Ja. At de kommer ind, og der er noget maskine, der siger høj lyd, og man kan ødelægge ting, og man kan lave flis ud af det, og nej, hvor er det smart. Og så har man så ødelagt 10 års vækst på en formiddag. Okay, men nu, der hører mere til historien, for det er jo meget sjældent mænd, der selv går ud af deres hus og finder en maskine og begynder at skære ting ned. De får at vide, at de skal hjælpe, skal gøre noget, og så kommer de ind, og så ødelægger de, og så smadrer de, og så bliver det til flis det hele. Så den del, det er sådan en meget håndgribelig ting. Stå ude ved havelågen, pas på, når mændene kommer med maskinerne. Hold dem under absolut opsyn. Ja. Hele tiden. Ja. Ikke noget med at gå ind og lave kaffe, nej, fordi så er det bare smadret. Ja. Og det andet, det er, at hvis man har et eller andet sted på grunden, hvor at man har lyst til at eller kunne sige, at det her kan jeg afsætte til vilde blomster, så er det simpelthen det nemmeste. Jeg har gjort det mange gange i de tre haver, jeg har haft, og i den barndomshave, jeg kommer fra, lige i Rio. Man kan gøre det både i maj og i juni, og jeg har gjort det så sent som i starten af juli. Mm. Rive, smide nogle blandede sommerblomster, etårige, nemme, nogle, der er sådan lidt ligesom nogle, man også kunne finde i naturen, lige få vandet lidt.
det gror lynhurtigt op, og så har man en eng, og så ser man en summe. Ja. Og det er noget, der tager så kort tid at ligesom se ud af noget. Og så kan vi jo kaste den tilbage til alle de danskere, der har lyst til at gå i krig med en lidt vildere have, og ikke mindst alle de 60 familier, som nu er udvalgt til Danmarks vildeste havekonkurrencen. Jo, jeg ønsker alt det bedste, og det, man skal ikke gøre for meget, og man skal ikke blive for ordensaktivistisk. Nej, man skal ikke gøre for lidt. God fornøjelse og god sommer derude.